om soldater og krig. Hvor mange soldater er der i Danmark? I Danmark har vi mellem 12.000 og 51.000 hjemme på basen. Vi har 24.509 soldater, der er aktive i Danmark. Her i Danmark kan man komme i militæret, når man er 18 til 19 år. Adolf Hitler. Adolf Hitler er født den 20. april i 1889. Han døde 12. april i 1945. Hans ægtefælle i Braun, der hvor han døde, var i Berlin. Han var leder af Tyskland. Han var ond. Han syntes, at alle jøder skulle dø. Han startede 2. verdenskrig. Han bad andre om at dræbe jøderne. Døde i alt 72 millioner. Han begik selvmord med 5,6. Jeg kan ikke huske det. Han skyder. Ja. 2. verdenskrig. Tyskerne opfandt gummistøvler. De var en lille fjernstyret bil, der kunne medbringe 100 kg sprængstof. De opfandt også lydkanonen, den kunne få ens organer til at bløde. De opfandt også nogle dødstråler, der skulle ødelægge fjendens byer. De opfandt noget. Så gik de i kampuniform og kampbukser. De har også våben. Når de er på basen, har de normalt tøj på.